Jamen tak for initiativet og tak for invitationen til at komme og give et 10-minutters oplæg, jeg har fået at vide om samarbejdet mellem Folkeoplysningsforbund og Folkebiblioteker. Min første overskrift på oplægget hed Glem gamle nag, og det er sådan set det, der er hovedbudskabet for mig. Men hvis vi lige tager anledningen til det her arrangement, som er de 2 rapporter, som ordstyret nævnte, så er der jo en klar anbefaling i rapporten Folkebiblioteker i Nedesamfundet om, at der etableres lokale partnerskaber med Oplysningsforbundet, og det ses så i samarbejde med en anden gruppe af anbefalinger, at den eksisterende indsats for udbygningen og udviklingen af danske IT-færdigheder opprioriteres, at der etableres en indsats for et partnerskab og at fremme læsning blandt læsesvage befolkningsgrupper, og der arbejdes målrettet mod programsatte aktiviteter i biblioteker. De her anbefalinger afspejler den grundlæggende tænkning, der er i rapporten, som er især 3 ting. Det ene det er, at det er nødvendigt at ændre biblioteksrummet til, at det er mere aktivt lærende og mere aktivt faciliterende for brugen af vidensressourcer. Og det andet er så det digitale bibliotek, og det tredje det er partnerskab. Der er i hvert fald 2 ting her, der er meget relevante i dag. Det er jo altså det nye lærende rum og partnerskaber. Folkeoplysningens samfundsmæssige betydning har gudskelov, og det er jo ikke tilfældigt, vil jeg sige, der blev ført dialoger både mellem udvalgene og mellem Sten og mig, mens vi arbejder parallelt. Der er en anbefaling, der siger, at biblioteker og folkeoplysning kommunerne opfordres til at arbejde sammen, når man sikrer den bedste udnyttelse af kommunens ressourcer til den livslange læring. Og livslange læring er også et meget centralt begreb i bibliotekssammenhængen. Gennem dialog, udviklingsplaner og partnerskabsaftaler mellem de 2 områder kan der opnås en bedre effekt af den fælles læringsindsats. Så jeg vil sige, hvis der er nogen, der forventer, at der er en eller anden form for modsætning imellem udvalgets tænkning her, så mener jeg ikke, det er tilfældet. Der er også sket noget, og jeg har lyst til at pege på én ting, og det er det projekt, som er ledet af Borgerservice Bibliotek i Aarhus, men som er samarbejdet mellem Dansk Folkeoplysningsforbunds Samråd og Aarhus Kommunes biblioteker om det kompetente borgere. Og her er der sådan set en slags manual i samarbejde. Og hvis man kommer udefra og ikke kender noget af de her områder, så vil man undre sig over, tror jeg, at man overhovedet stiller det spørgsmål. Er folkeoplysning og folkeoplysning andens forudsætninger? Ja! Det handler om det samme. Det handler om det kompetente borgere. Det handler om livslang læring, eller hvilke ord tidsånden nu tilsiger, vi bruger, men det handler om en humanistisk tænkning, om at individerne i samfundet skal udvikles og være kompetente og myndige borgere. Men der er gamle dage mellem Oplysningsforbundet og biblioteker. Det er i hvert fald det, jeg hører, sådan når vi er ude på festtalerummet. Bibliotekerne har leveret meget gratis, som Oplysningsforbundet har taget betaling for, siger de. Man har de samme foredragsholdere, de er gratis på biblioteket, men det koster 50 kroner, hvis det er AF eller AFF, der arrangerer det. Og bibliotekerne stjæler Oplysningsforbundets idéer, og man konkurrerer med de samme kunder, osv. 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 Jeg synes, det skal siges, at det er sådan noget, man stadig kan høre i 2011. Og der er det så, at hvis budskab er den gamle dag, og lave sådan de her samarbejdsaftaler. Det er for lærligt. Og man må lave en aftale om, at hvis enten så tager man betaling, eller så gør man ikke. Og det er for mig mest oplagt i disse tider at sige, at man tager betaling på visse typer arrangementer. Og bibliotekerne skal ikke komme og konkurrere på ulige vilkår. Man skal gå ind i det rum her sammen. Og man kan f.eks. bruge 10%-puljen i fællesskab i gode bibliotekslokaler. Det er allermest, altså i øjnefaldende fordelen af bibliotekerne generelt bedre lokaler for voksne end de slidte folkeskoler, som meget oplysningsforbundsarbejde foregår. Promovering af anordnet, det er 2 sider samme sag, og iværksætte fælles forsøg med nye læringsformer. Det er sådan et lille program, som jeg tror, de fleste i princippet er blik for. Hvis vi lige ser lidt på et øjeblik, at den arbejdsdeling, som der har været, og som principielt stadigvæk kan dyrkes, det er jo, at bibliotekerne vil ikke undervisning, men mere uformel læring. Og det er også relativt nyt, at man gør det så systematisk, som der arbejdes på nu. Men det handler i bibliotekerne meget om hjælp til selvhjælp. Det er instruktion i søgning på internettet typisk, som har været et af de største hits
hvor man får 2 timers introduktion og kan komme tilbage og få noget ad hoc support, men det er altså ikke et systematisk undervisningsforløb. Oplysningsforbundet leverer primært undervisning og andre kontinuerlige skemalagte fritidsaktiviteter, herunder jo blandt andet en ting, som er meget overset i offentligheden, men som er utroligt vigtigt, det er den form for motion, som man ikke kan dyrke i idrætsforeninger, og som er ganske uvurderligt betydeligt for folkesundheden. Der er selvfølgelig klart overlap i inspirationsaktiviteter og debataktiviteter, og 10%-puljen er jo reserveret til debataktiviteter, så det er oplagt til de fælles der. Og der er mulighed for at skabe fællesskab om undervisningsforløb, som slet ikke bliver udløbet i dag. Og igen, det fælles mål er den kompetente borger. Der sker mange gode ting. Her er for eksempel et billede fra Tornby Kommunebiblioteker, hvor det er jo arrangement om borgerlig kåb. Og hvor der er altså stigende samarbejde der lokalt, og som bare, så vidt jeg kan fornemme, er ledningsfrit, og som er win-win. Og det er godt, fordi altså, udfordringen er enorm. Hvis vi sådan lidt bastant og firkantet fremskriver, så vil sige bare 10-15 år, den situation, vi er i nu, altså tænker, at vi bliver ved med at have den situation, vi har i folkeskolen, den samme situation med ungdomsuddannelser, den samme situation med livslang læring og kompetenceudvikling på arbejdsmarkedet, så er spørgsmålet, om det er et 4/5 samfund eller et 2/3 samfund, vi ender i. Forstået på den måde, spørgsmålet er, om det er 20% af befolkningen, der ikke kan læse, som ikke har de tilstrækkelige kompetencer til at varetage et job, som ikke har nødvendige forudsætninger for at indgå i en samfundsmæssig sammenhæng og overhovedet forholde sig til, hvad der foregår som stemmeberettigede borgere, eller her 33%. Jeg vil ikke sige, at jeg er ligeglad, om det er 20 eller 33, naturligvis ikke, men begge tal er forfærdelige. Fordi det jo ikke bare er en vidensløft, det er en social løft, en økonomisk løft, og det er samfundets sociale spændinger. Det er et samfundsfremskrivning, som er opløsningen af det demokratiske velfærdssamfund i realiteten. Og der er det, man må sige, kan biblioteker og oplysningsforbund opstille en agenda, der som en af de indsatser, der er nødvendige, det er naturligvis på hele det formelle undervisningsområde, uddannelses- og ungdomsuddannelsesområde, der også måske noget. Men kan vi også opstille agendaer, så er det godt nok på tide at få i gang. Bibliotekerne forandrer sig, det er det, jeg ved mest om. Og den hovedforandring, det er jo, at man fra at stille materialer til rådighed, som stadigvæk er formuleret i en biblioteksnorm, så udvikler man sig til at facilitere udløselsen af vidensressourcer i højere grad. Og det er blandt andet, fordi vidensressourcerne er til stede overalt i rummet, primært på grund af internettet. Og så det ikke er det store problem at få adgang til vidensressourcer. Det er måske stadigvæk et stort problem at få fat i de bedste og de rigtige ord. Men det, der er et enormt og voksende behov for, det er facilitering af udnyttelse. Det er at sikre, at de enorme informationsmængder udvikles til viden, der er innovationsskabende og samfundsudvikling. Og i praksis, der kan man sige, at livslang læring, det er et mål, som bibliotekerne går efter at understøtte langt mere differentieret end tidligere. Det vil sige, at man tænker ikke mere i, at man har en bogsamling, som alle er velkomne til at komme med løn, rig som fattig, høj som lav, med den samme samling. Man tænker langt mere i differentieret tiltag, og jeg nævner nogle af de programmer, der kører her, altså Bogstart, som er rettet imod børn fra 0 til 3 år, og det er så kun i de udsatte boligområder. Men det er en tidlig indsats for at stimulere sprogudviklingen, som er meget perspektivrig i forhold til de problemer, vi står overfor. Det er lektiecaféerne, som jeg ser som et af de mest opmuntrende tiltag, der er kommet i nyere tid, fordi det er drevet frivilligt arbejde. Det er civilsamfundet, der så at sige går ind og tager sin del på sig i forhold til at løse nogle af de uddannelsesproblemer, vi står overfor. Det er mere IT, som drives primært af bibliotekerne, til en vis grad også oplysningsforbundene, og som vi har penge til i styrelsen, som vi får fra IT&T-styrelsen, som har afprøvet forskellige, og det tør jeg godt at sige, som også er folkeoplysningsforbund til stede. Meningen er, at bibliotekerne er det mest effektive sted at levere den uformelle læring, som det er mere IT er. Det er Lektier Online, det er Ageforce, som er et netværk, som bibliotekerne faciliterer. Det er nogle modeller for samarbejde og partnerskaber her, der rummer store muligheder for at udnytte potentiale i livslang læring
Og jeg tænker, at det her er et meget, meget bredt, altså også med nogle sociale perspektiver. Uformel læring er måske et dårligt begreb, men det er det, vi bruger, og jeg synes, at indtil vi har noget bedre, så er det, vi må have fast i, der biblioteksperspektivet. Men man skal jo se uformel læring som første skridt mod en mere formel læring, eller som en af indgangen til en mere formel læring. Og hvis vi tænker på de store grupper, som hverken Oplysningsforbundet eller biblioteker har fat i, og som er dem, der er på den anden side af kløften, uanset om vi siger, det er digitalt, eller økonomisk, eller socialt, det er det hele. Det at komme over til at nå de grupper, det kræver nogle indsatser af en anden art, end det vi bruger det. Jeg vil sige, at det, der er altså den store nye erkendelse i biblioteker, det er, at det, der gør, at biblioteker kan fungere som positive læringssteder, det er de her myndigheder. Og det har vi ser oplevet i forhold til integrationsaktiviteter, lærende integrationsaktiviteter, hvor en lang række af vores medborgere af anden etnisk herkomst er temmelig forbeholdt og skræmt over for alt, hvad der har med myndigheder at gøre, men jeg tror ikke, det er bibliotek. Og man kan sige, at det er en bieffekt af biblioteks formål, at man har den særlige sociale forskning. Så synes jeg, det er vigtigt at sige, at vi må have folkeoplysningen forstået både som biblioteks og andre oplysningsaktiviteter ind i et nyt kommunikationsunivers, at det er det selvfølgelig allerede. Altså vi kan både biblioteker og Oplysningsforbundet bruger naturligvis internet, men jeg tænker i højere grad på at udnytte sociale medier, eksperimentere med det. Jeg tænker på i højere grad at spille sammen ikke bare Oplysningsforbundet og biblioteker, men også public service medier. Og har som et lille lys i mørket det her initiativ med Danskernes Akademi, som DR har taget, DR2, som kører med en aftale med universiteterne om at skal levere forelæsninger 2 timer om eftermiddagen, 15 uger, 2 gange 15 uger om året, altså 2 semestre, og hvor muligheden for at skabe samarbejder omkring den form for aktiviteter er slet det er udnyttet nok. Men det er opmuntrende, at det vil sige en klassisk oplysningstænkning kommer tilbage i public service. Der er andre opmuntrende ting, der er nye fortælleuniverser, som er en ny måde at formidle på Palles Gavebod. Det er bibliotekernes nye site til børn mellem 8 og 12 år, som er et fortælleunivers, man kommer ind i, og som understøtter alle mulige former for udnyttelse af de materialer, som man kan finde i bibliotekerne, og som inddrager børn på en mere aktiv måde end det klassiske børnebibliotek. Den form for universer, der er imødekommende over for den målgruppe, man vil arbejde med at nå, ser jeg som en af de veje, hvor man investerer langt flere ressourcer i, end vi har gjort til. Medborgercenter, som vi kalder de biblioteker, der har de funktioner i udsatte boligområder, det er også et program, som Styrelsen for Bibliotek og Medier giver penge til, fra penge, vi har fra satspuljemidler, og hvor ideen jo er, at man tager udgangspunkt i borgernes livssituation og indsætter ind med oplysningen i forhold til livssituation. Det er sådan set heller ikke, det er en grundfisk tænkning. Oplysningen for livet. Men sat i mere system i forhold til de livsfaser, man indgår i her under en aktiv indsats, som sætter den offentlige jobservice i perspektiv, netop fordi man hjælper med på andre måder med at finde jobs til folk her. Men man skal også tænke i nye lokale medier, eller nye brugerrelaterede medier, og her tænker jeg altså på de muligheder, der er på nettet, og den udvikling, der overhovedet finder sted i vores kommunikation, hvor vi jo kan se, at klassiske kommunikationsmedier som dagblade er noget, som kun når en stadig svindende del af befolkningen. Jeg synes, jeg har hørt, at gennemsnitsalderen på en abonnent på Jyllandsposten er over 60. Og det er 6% af unge mellem 16 og 24, der dagligt ser en TV-avis. Altså vi står i nogle kommunikationssituationer, der er helt anderledes end dem, vi der er i denne sag, har og er vokset op. Og hvor man må forholde os til at agere i den, hvis vi vil nå de her grupper, og det er det, der er opgaven. Hvis jeg vil være sådan lidt belærende til sidst, så vil jeg sige, at der er så indlysende fordel ved at gå offensivt ind i samarbejde,
berøringsfladen med borgerne bliver bredere, fordi jeg er ikke sikker på, at det er nøjagtigt de samme grupper, oplysningsforbundet og bibliotekerne. Der er stærkt overlagt, men begge steder er der folk, som ikke kommer fra begge steder. Og samarbejdet kan føre til forbedring af aktiviteterne, altså at man går fra biblioteket og går på kursus, eller på kursus bliver man så tændt, at man fortsætter med selvstudier med bibliotekets hjælp. Det er en klassisk idé. Man bør gensidigt være til stede hos hinanden, altså kurser på biblioteket og biblioteket på kurserne, altså til stede som en eller anden form for synligt tilbud. Her kan du komme videre, og det er den samme ting, der ligger bag samarbejde med danskernes. Har du set en interessant undersøgelse, så er her en vej. Har du hørt en interessant udsendelse, så er her en vej. Og så er der det, jeg siger, er fuldstændig nødvendigt. Vi må nyudvikle. Vi må gå sammen og skabe en indsats for at nå de borgere, som er de kritiske i forhold til det dystopiske fremtidsbillede, jeg tegnede før. Og der er brug for fælles nationale udviklingsprojekter, og der er brug for samarbejde lokalt. Kommunal og national videnspolitik, som var nævnt som en vej, som er omtalt i nogle af rapporterne, ja, naturligvis. Men det kan vi ikke vente på. Vi må begynde nu på en mere offensiv indsats i fællesskab. Tak for ordet.